Denne lille konkurrenceleg går ud på, at spillerne vender sig til at have kropskontakt med gulvet i høj fart, uden at være bange for at slå sig. Spillerne skal starte bag en spiller, der står i en cirkel med bredtstående ben og på signal løbe en omgang. Når spilleren når sit udgangspunkt, skal man kaste sig mellem benene og få fat i bolden, der ligger i midten af cirklen.